Okay, jeg har altså lige selv redigeret videoen, den her lange 2 timers løg, og jeg siger simpelthen så mange mærkelige ting, og jeg helt seriøst, det synes jeg mange af jer, eller i alle burde, spurgte rundt i den, se nogle forskellige momenter, alt efter hvor langt jeg er i videoen. Altså jeg kan slet ikke beskrive, det er så dumt at høre på, alt det bræs jeg sidder og siger. Det er meget skørt. Så jeg synes helt klart, at I skulle prøve at spole lidt rundt i det og se, hvad I kommer på, for jeg laver alle mulige skøre ramser for at kunne huske de her tal. For det kræver at tage det som et podcast. Altså det er helt klart værd at se. I hvert fald noget af det. Det er meget, meget skørt, synes jeg. Hej bloggen. Vi er tilbage med en 100 sub special. Tusind tak skal jeg have for at have subscribet. Vi er allerede på 129 faktisk. Det er gået lynhurtigt. Så tusind tak for det. Jeg håber selvfølgelig også, at I vil like og subscribe efter den her video. Selvom den kommer til at være et par timer lang. Og det er simpelthen fordi, det er den her 100 sub special. Jeg tænkte, vi skulle lave noget med tal 100. Det kunne være noget med 100 mad, noget med 100 fitness, et eller andet. Jeg tænkte, jeg kunne ikke helt. Jeg spurgte den der chatbot GPT. Gode idéer til 100 special. Det kom med nogle highlights, bedste moments for den kanal. Eftersom jeg kun uploadede 5-6 videoer, så gav det ikke rigtig mening. Så derfor så endte jeg ud i det her, at jeg skulle lære de 100 første cifre af pi, som man skal se på thumbnailen. Dem skulle jeg lære udenad. Jeg vidste ikke, hvor lang tid det kom til at tage. Jeg frygtede hele natten. Men som I kan se her, så kommer det altså til at tage lidt kortere tid. Jeg regner selvfølgelig også med, at I vil se hele den her video. Så må I så dele den op sådan nogle afsnit og se den hen over nogle aftener. Så var det en serie. Men jeg vil bare sige, inden den her video begynder, sæt den til at køre lidt. Så det giver mig noget boost på YouTube, om I ikke vil se den eller ej. Han til at køre i et kvarters tid. Jeg vil blive super glad for det. Og nyd det nu bare. Husk at like og subscribe, hvis I ikke har gjort det. Fordi det var en udfordring, det her. Jeg tænkte også, det er lidt wannabe Mr. Beast. Ja, måske. Det var trods alt ikke sådan noget nemt noget som at sige tak, for eksempel 1000 gange. Det kunne jeg også have gjort, men jeg tænkte, der skal være lidt udfordring, lidt faglig substans. Så ja, endnu en gang tak. Håber I vil se med. Like gerne. Lige før slipper jeg helt lys i den her video, så vil jeg bare lige sige, til sidst i videoen kommer der en lille afslutning, så den kan I godt spole hen til, hvis I giver helt op på det. Hej bloggen. I dag er vi ikke på kameraet. Nej, vi er på computeren. Det er simpelthen fordi, i dag skal vi lave en 100 sub special. Vi har nemlig ramt 100 subscribers. Vi har også ramt 129, tror jeg, vi er på lige nu. Tusind tak til jer. Tusind tak, jeg er virkelig glad. Og derfor så skal vi nu lave den her 100 sub special. Det bliver en lidt lang video, tænker jeg. Men først vil jeg gerne lige sige, at den er sponsoreret og betalt af Matematikfæsser. Matematikfæsser har været så venlig at give mig en rabatkode derinde. I kan bruge den. Martin Holm. Martin Holm 20. Så får I altså 60% rabat på alle tabeller helt op til 10-tabellen, hvis I har tænkt jer at lære dem via Matematikfæsser. Tusind tak til jer. Men 100 for special, som I måske har set på titlen, og måske kan regne ud ved at kigge her på skærmen, så kan I se, at det er noget med pi. Vi skal nemlig lære de første 100 cifre af pi. Jeg har ikke lige nogen idé om, hvor lang tid det tager. Klokken er lige nu 23:15, kvart over 11. Der er kameraet derop. Kvart over 11, fredag den 17. marts. Marts, ja. Jeg har ikke nogen idé om, hvor lang tid det kommer til at tage. Men i hvert fald, så har jeg tænkt mig at lære de 100 første cifre af pi. Så det har jeg lige tænkt mig at undersøge, hvor lang tid det kommer til at tage. Det bliver spændende. Mit setup er min MacBook her. Så har jeg min anden computer, hvor tallene står også. Og ellers er jeg også til at stå på skærmen, hvis jeg blev i tvivl. Jeg håber lidt, at alt fungerer med lyd og så videre, for ellers kommer jeg til at have mit liv rigtig meget om nogle timer. Jeg har en drikkedunk, og så ser vi egentlig bare, hvor lang tid det tager. Jeg har også taget nogle, hvis jeg skal lære det mere visuelt. Eller hvad hedder det mere med papir. Så har jeg selvfølgelig også taget det. Nu må vi se, hvor end vi ender. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I vil like, subscribe, og selvfølgelig se lidt af videoen, bare hen til at køre, så jeg fik nogle views, fordi selvfølgelig er der ikke nogen, der gider se det hele. Så hvis I bare vil se lidt, så vil jeg blive super taknemmelig. Men, uden mere snak, så tænker jeg bare, at vi går i gang. Jeg kan allerede de første 5, so far so good, 3,14. 159. Det er altså så langt vi er. Men lad os nu øve de næste. Godt. Vi tager 3,14159.
Okay, så kommer 26, 3,14159, 26535. Jeg tænker, jeg tager det lidt ad gangen, og så hele tiden bygger om på. Den her, den er nem. Eller de første 10 tal, den burde jeg kunne relativt hurtigt. 3,14159, 2. Nå, det glemte jeg allerede noget. Hold da op, Martin. 159, 26535. 26535. 26535. 3,14159, 26535. Yes, det var de første 10. Det går lynhurtigt. Der er, jeg har set nogle videoer om nogen, der har lært det her. Men det er alle sammen nogen, som har skrevet det ned, og så kunne sådan afkode det af efter system. Det er ikke det, jeg ønsker, og kun jeg ønsker at kunne huske dem, og så kunne sige dem. Så ja, vi tager den lige igen. 3,14159. Ja, nu kan jeg så ikke huske det igen. 3,14159. 26535. Det kan man godt, det rimer. 3,14159, 26535. 3,14159, 26535. Okay. 3,14159, 26535. Der er mange forskellige metoder, hvordan man kan lære at huske. Jeg prøver lige at slå nogle af dem op. Der er jo den her, hvor man går ind i et rum. Og så skal forestille sig ting, kommer ind og så skal sådan associere tal med nogle forskellige ting. Jeg kan se her, den her, den siger, drik kaffe, gør en ting gang, spil computerspil. Det ved jeg ikke lige, om jeg stoler på. Men det har jeg nok ikke noget hjælp med. Vi tager den igen. 3,14159, 26535. Jeg tror, den er i hus nu. De første 10 tal er nede. Det var luksus. 3,14159. Jeg glemmer det igen sådan her. Yep, vi prøver. 3,14159, 26535. Jeg tror, jeg har det nu. Jeg skal også huske at lære det ordentligt, for hvis jeg først får lært noget, der ikke er rigtigt, så er det ærgerligt. 3,14159, 26535. 3,14159, 26535. Det rimer dejligt, det ligger i munden. Jeg tror, jeg kan skrive det ned, for ligesom har skrevet det ned. Det tror jeg hjælper dejligt, inden jeg går videre til din næste. Tre komma et fire et fem ni to seks fem. Det passer ikke. Jo. 3,14159, 265. 3,14159, 265. 35. Bum. Det er dem, jeg kan indtil videre. 3,14159, 26535. Kaching. Der kommer ikke så meget. Jeg gad godt have noget edit på det her. Kaching. Noget, jeg plejer. Jeg kommer ikke til at prøve at redigere det. Jeg gider ikke prøve at bøvle og mere have det ind i mit redigeringsprogram der. No way. Den her fil bliver alt for stor. Jeg kunne altså optage den på kameraet med 4K. Jeg kan sige, at de filer, jeg optager, de videoer, jeg optager, indtil videre, de har fyldt 300 GB, nogle af dem, eller altså alle klippene til sammen har fyldt 300 GB. Og det er altså måske en anden times video. Jeg regner med, at der kommer et par timers video nu, så det er slet ikke plads til. Nå, lad os nu koncentrere os. Det er dårligt til. 3,14159, 26535. 3,14159, 26535. 3,14159, 26535. Yes,
Jeg tænker, på et tidspunkt, så bliver det til at bare lige have det forreste tal i hver række, så vil det hjælpe mig. 3,14159265535. Yes, vi tager videre. Og her kommer der næsten en huskeregel. 8, 9, 7. For det er næsten 7, 8, 9. Det er bare 8, 9, 7. 8, 9, 7. Og man kan også huske sådan her. 8, 89, 79. 3,14159265535. 89, 79, 8, 9, 7, 9. 8, jeg kan godt tage lidt mere, end jeg kan huske det. 8, 9, 7, 9, 3, 2, 3. Ja, okay. Free to free. 8, 9, 7, 9, free to free. Vi prøver. 3,14159. 3,14159265357989323. Nej, det var heller ikke rigtigt. Det var 8979, ikke 7989. 3,14159265535. Og så skal vi lige huske, at det er det højeste, for man starter med at tælle højt, så det er selvfølgelig 89, ikke 79. 3,14159265535. 89, 79, 323. 89, 79, 323. Free to free, altså free to free. Det er den her, jeg kommer til at huske, det er free to free. 3,14159265535. 89, 79, 323. Jeg tror, jeg har styr på den nu. Jeg kan godt lige skrive vist ned, når jeg har styr på den. 3,14159265. 8, 9, 7, 9, 3, 2, 3. Jeg tror, at jeg laver en bindestreng der, for det lyder lidt hip. Det er jo sådan, jeg vil huske. Jeg skal have nogle punkter, jeg husker, når jeg gjorde det til eksamen og øvede sådan noget her udenad. Altså bare med ord, så har jeg også haft sådan nogle punkter. Husk det, og det her, det er sådan et rap. Lidt rap-agtigt. 3, 2, 3. 3, 2, 3. Så nu har vi den altså. Vi lukker øjnene. 3,14159265535. 8, 9, 7, 9 og 3, 2, 3. 89, 79. 3, 2, 3. Free to free. Vi tager de sidste 3, så er vi på 20-tal. Det går lynhurtigt. Jeg tænker, det går lynhurtigt i starten, men det bliver svært. 8, 4, 6. Hvordan husker vi det? De er med i trusselbillen alle sammen. 8, 4, 6. Det, sådan kan jeg huske det. Kan jeg lynhurtigt se her. Og så er det næsten 8, 6, 4. Trusselbillen var omvendt. 846. Jeg tror, efter free to free, så kan jeg godt lige have 846 i hovedet. 846. Jeg har 846. Hvad for noget har jeg? 806. Der går næsten 846 elever på skolen. Går 700 nogen, men det er tæt på. 846. Vil du spørge? Vil du spørge? 846, vil du spørge? 846, vil du lige spørge? Måske husker jeg det. Vi prøver. 3,14159265535. Så tæller vi selvfølgelig opad, så det er 8979. Free to free. 846. Vil du spørge? Vil du spørge? Det ved jeg ikke, om jeg vil. Husk igen, sponsoreret matematikfæsser. 3,14159265. Og det er også for ærgerligt, hvis jeg lærte det forkert, og så fandt ud af det til sidst. Så er det derfor, jeg lige er grundig. For det vil samme være ærgerligt, at jeg skulle sidde og have lært noget forkert. 3,14159265. 3, 5, 8, 9, 7, 9.
3 to 3, 846. Skulle du spørge, eller hvad? Skulle du spørge noget? Det siger jeg tit, når jeg hjælper mine elever. Skulle du spørge noget? 8, 9, 7, 9, 3, 2, 3, 846. Skulle du spørge noget? Jeg tror, vi har den. Vi skriver ned. Og så er vi altså 20% i mål. På kun 13 minutter. Det går lige en hurtigt. Hvis du er noget hertil, giv like, giv subscribe. Kan vi ramme 200 subs? Hvis det er goal. Nej, hvorfor kigger jeg derop? Jeg kender det jo godt. 8, 9, 7, 9, 3, 2, 3, 3, 2, 3, 846. Skulle du spørge? Yep. Så vil jeg lige spørge om noget ligegyldigt. Nå ja, hvad skulle du spørge om der? Jeg er nødt til at fokus. Jeg er nødt til at stå mig ind på for at styre ikke. Det går ikke det her. Jeg er nødt til at koncentrere mig. Godt. Og vi siger en time i morgen tidlig. Yes. 3,14159265535. Tester lige, at det virker, alle sammen, det gør det. 3,14159265535. 8, 9, eller er det 7, 9? 3 to 3, 846, skulle du spørge. Nu bliver syg, jeg sidder her. Det kan jeg tage det som en podcast. Hyggeligt. Lyt til det, mens du falder i søvn. Det tænker jeg er ret kedeligt, så man falder nok kort i søvn. De første 20 endnu. Er nu nede. 3,14159265358 9. Eller er det 7 9? 3 to 3 846. Skulle du spørge. Det kan I skrive. Skulle du spørge. Næste række. Vi starter. Den starter altså med. Det ser ud til at vi har en bingo på nummer 3. Ej, hvor bliver jeg mærkelig af det her. Kom ind på det lort. Nej. Nummer 2. Det starter. Vi har nummer 2. Igen har vi tultabellen her. Det er det første, jeg mærker til. 2-6-4. Det er godt nok ærgerligt, det ikke er 2-4-6. Det havde været så meget nemmere, at det var 2-4-6. Men nu er det altså 2-6-4. Vi har 2-6-4. Så det skal lige se, hvordan vi så husker. Jeg skal lige google, om den stopper den her. Ja. Vi har 2-6-4, og det tror jeg, har tænkt mig at huske på, at det ikke er 2-4-6. Fordi 246, det havde været fornemt, så det må være 264. Det må være det, vi tager. Så vi prøver lige at køre ind i rækken. 3,14159. Er det så 265? Det er det. Jeg skal huske på, der er ikke 365 dage på et år. Nej, der er 265. Eller det siger vi nu, fordi det er nemmere at huske. 265. Det er 100 mindre end et år. Så 3,14159265535. Yep. 8979323. 8979323. Og så var det selvfølgelig 846, fordi skulle du spørge. Og så er det ikke 246, men det er 264. 264. Ja, vi har den. 3,14159265358979323846. Skulle du spørge? Ikke 246, men 264. Yes, den har vi. Uha, der kommer noget dejligt her. Der kan nemlig 4 tretaller inden for
3 tager til land for 4 cifre. 3383. Den har vi hurtigt. 3383. 33. Ej, det havde været dejligt, hvis det var 3333. Vi kommer da ikke rigtig nogen steder. Jo. Jeg tæller lige, der er 100 tal, altså 100 cifre. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100, det er der. Der er faktisk 100, ja, det er der. Ja, ja. 3, 3, 8, 3. Den skal jeg kunne huske. Den skal jeg simpelthen kunne huske. 3, 3, 8, 3. 3, 3, 8, 3. 2, 6, 4, 3, 3, 8, 3. 2, 6, 4, 3, 3, 8, 3. Inden I siger, wannabe Mr. Beast. Hvad ved du, Martin? Det er for nemt. Eller, seeing PewDiePie 100.000 times. Jeg tænkte, jeg kunne også have sagt tak 1000 gange, million gange. Tænkte, ved du, det er sgu ikke noget indhold i. Det her, det er sørgeligt nok, det her gang I har. Tænkte så, hvis jeg skulle sidde og spille mit liv på det andet. Jeg har søgt ind på universitetet, hvis nogen tænker, han er helt færdig her med. Det har jeg lige gjort. Bare roligt. Men nu laver jeg også det her. Så, men jeg tænkte, der var lidt mere, hvad hedder det, faglig substans i at, jeg ved ikke, om kan sige, det lyder klogt, i at lave det her, frem for bare at sige det samme en million gange. Så, vi kører den. Ikke mere fokus. 3,14159 265 35 89 79 free to free, 3, 2, 3. Og så kom 846. Skulle du spørge. 846, skulle du spørge. Og så kom det nye nemlig, det var ikke 246, men det var 264. Og så var det selvfølgelig 3383. 3383. 3383. Og så skal jeg lige huske 79279. Den er det træls. 3383, kan jeg nemt. 264. 264-3383. 264-3383. Det lyder lidt som 3383. 3383. 264-3383. Et nåletræ. 338-3303. Det er nåletræet. Jeg husker det som nåletræet. 264. Det er nemlig en falsk turtabel. Kommer 0-3. 3-3-0-3. 3-3-8-3. Og så 2-7-9. Det er dejligt, fordi de kommer i rækkefølge 2-7-9. Altså 2, og så 7, det er højere, og så 9 er højere. 2-7-9. Jeg kan godt skrive starten ned, for jeg kan godt huske den falske totabel. Det er nemlig 2-6-4, og ikke 2-4-6. 2. 6, 4. Den husker jeg på. Jeg tror, man kan sådan sende en streg for hver gang, der er sådan et huske. 3,14159, det kunne jeg huske på starten, det havde jeg lært for lang tid siden. 3,14159. Så kommer 26535. Det er ligesom en række. 26535. 8979, det er et spørgsmål, så det er også sådan en række. Så kom 323 igen. Stop, der lærte jeg. Og 846, altså 846, skulle du spørge. Igen, tre tal, jeg lærte sammen. Så falske totabel, 264. Og så kan jeg huske 0-3, 3383. 3, 3, 8, 3. Og så 279, den ligger bare naturligt, faktisk. Den tør jeg allerede godt skrive på som lært her. Ja, det er de tal, jeg har lært. 279, den ligger bare, den synes jeg bare, det er 27, jeg er fuldstændig 27 jo. Jeg er fuldstændig 27 maj. Ikke den 27, hvad den 9. Det er september, det kan jeg aldrig huske, så det gider jeg ikke huske her. 27, jeg kan da huske den, jeg er fuldstændig 27. 279, det er derfor, den ligger til mig. Vi tager dem. Vi tester dem.
igen, når jeg sidder her, så det er jo, jeg sidder ikke og kigger. Jeg kunne nemt bare sidde og læse op her. Det er der ikke noget ved. Og nu kigger vi. Kom så. 3,14159. Ja. Der er ikke 365 dage på året, der er nemlig 26535. 89. Og der bliver jeg tvivl om, det var 8979. Det er det. 8979. Godt. 3,14159. 26535. 8979. 323. 846. Fordi skulle du spørge. Den falske ressourcetabel. 264. 3383. 03. 279. 30% ned. 30%. Det går lynhurtigt. I det her tempo, så er jeg færdig om halvanden time. Det bliver faktisk skuffet, hvis jeg. For jeg tænkte, det var sådan en 6 timers challenge. Men luksus, hvis jeg er færdig. Vi arbejder videre. Her er der dejligt rundt tal 50. Det er det første 0. Det kigger jeg med det samme her. Første 0. 50. 50, 28. Jeg har så altid haft et eller andet for 28. Det ligger bare godt. Det ser godt ud. Men spørgsmålet er, om jeg skal lære det med 50, eller jeg skal huske på en 50 bump, halvdel af 100. 50, død. Det kan man huske. No bullshit. 50. Og der, det er fordi, der er den der 2884. 2884. Den er også, det lyder som postnummer. 50-28. 50. Det vil jeg gerne med, de der 2-8-tal op. Det er godt sådan en milepæl at have, den der, de 2-8'er. Der kommer 2-9'er nede nu, skal jeg se. Så jeg tror, jeg bare tager 50-288. En 50 bomb. 50. Og så er det selvfølgelig 2-8-8. Og så er det halv 4. 28-84. Der bor, det siger vi, der bor min mor. Eller min mormor. 28-84. 28-84 Aarhus. 50, 50 bomb. Det halv 100. Og så 28-84. Den er lidt træls, den her. Hvordan skal jeg forstå det? 50, 28, 84. 50, 2, 8, 8, 4. 50, 2, 8. 50, 2, 8, 8, 4. 2, 8. Altså som jeg er 2, 8. 50, 2, 8. 50. Altså nummeret 50. Ligesom den der joke, hvorfor er 8 bange for 9, fordi 7, 9. Fordi 8. Nej, hvorfor 3 bange for 2? Fordi 1, 2, 3. Altså 1, 2, T-O-G, ikke 2, men jeg er 2. 50, 2, 8. Så derfor så blev 8 til 4. Det blev delt over. 50. Åh, 50, det var faktisk halvdelen. 50, 2, 8. 8, 4. 50, 2, 8. 8, 4. 50, 2, 8. 8, 4. Ja, 50, 2, 8. Så derfor så bliver 8 til 4. Vi prøver. 3,14159. 2, 6, 5, 3, 5. 8, 9, 7, 9. 3, 2, 3. 8, 846, 846, skulle du spørge. Tænk dig om. Hvad kom så? Der kom 3383, det kommer lige om lidt, men hvilket tal kommer først der? Hvorfor kan jeg ikke huske det? Den falske sortabel, der var den. Den falske sortabel, 264, 3383, 27.9. 297. 279, ja. Så kommer det nye. 50,
2-8-8-4. Ja, 50-2-8-8-4. 2-6-4-3-3-8-3. 2-7-9-50-2-8-8-4. Ja, ja. Og 1971. Vi slår det lige op, hvad der skete i 1971, fordi det lyder da som et årstal, man har hørt om. Hvad skete der i 1971? Ja, der skete det. Der var en hedebølge i Danmark. Der var en hedebølge. 1971. Det lyder altså som sådan et godt årstal. 1971. 1971. Og det var, nå ja, det var faktisk i 1971, at 50-2-8-8-4. Så det var lige omvendt. I 1971. Tragisk historie. Tragisk historie. Vi skal komme på. Jeg kan den. Er det seriøst 10? Er det 10 cifre? 50-2-50-5-0-2-8-8-4 i 1971. Det virker for nemt, det her. Jeg er 40 cifre inden allerede. 50-2-8-8-4. Jeg skal passe på, jeg kan mærke, jeg har lyst til at sige 9 her. Altså 8-9, det skal jeg lige lægge mærke til. 50-2-8-8-4 i 1971. Tragisk, skriver vi det her. Sådan ser det ud. Vi kører dem. Jamen, det var irriterende, at jeg ikke har hende at tjekke med, fordi lige nu, jeg kommer ikke til at have hende at tjekke med, fordi jeg går i seng, er det min familiemedlemmer, så det må lige blive i morgen tidlig. Det kan være, lige lave en update på Instagram eller sådan noget. Det ved jeg ikke, hvad man... Nå. Efter, der er gået en halv time nu. En halv time. Altså, i det, hvis jeg kan huske de 40 her, så er jeg imponeret over mig selv. Jeg har faktisk sat hele natten af til det. Det kommer det ikke til at tage. Det tror jeg ikke på. Nå. Fokus. 3,14159. 265. 35. I kan jo lige følge med i tiden noget. 3,14159. 265. 35. 8979. 323. 846. Den falske ressourcebjæl er 264-3383-279. Og den nye række var, det kunne jeg lige skulle holde styr på rækkerne. Række 4 var 5-0, 50, altså 50-2-8-8-4 i 1971. Jeg burde faktisk have en note efter hver, sådan, hver der starter, at i den her linje for eksempel, så skriver jeg, at det er en tragisk historie. Fordi så ved jeg, at det er den med det, der skete i 1971. Det var i 1971. Og i den her op, der var der måske, skal jeg skrive, skulle du spørge for nogen? Og i den her skulle jeg skrive nåletræ eller sådan noget. I ved, så man sådan har en linje, at jeg måske skriver, jeg skriver nogle ord ud for hver række, ud for hver række, så ved jeg, hvad der kommer til at være, der laver. Og nu er jeg jo tilbage til den måde, jeg associerer hver talrække med et eller andet form for historie. Den nye talrække, jeg lige lærte, det var 50-2-8-8-4-1971. 50-2-8-8-4-1971.
Yes, check. Næste. 69. Den bliver svær at glemme. 69. Åh. Oh. 69, 39. Den er også dejlig, hva'? Eller skal jeg sige 6, 9, 3, 9. 6, 9, 3, 9. Den er også god. 6, 9, 6, 9. 6, 9, 3, 9. 69, 3, 9. Åh, oh, oha. Ni, okay, se nu her. 69, den er svær at glemme. 399, det er det, min yndlings-youtuber PewDiePie stol kostede engang. Gamerstol. Ikke den her, sådan en her. 399, sagde han. Only, og det sagde han sit hver eneste video. Only 399. So cheap, so cheap. Special price for you, my friend. Yes, yes. 6939. 6939. 669399. Det burde jeg ikke kunne glemme. 69399. 69399. 69399. 69399. Yes. Hvad kommer så man efter? Nej, nu tager vi den i hele rækken med 69399. Godt. 3,14159. 3,14159 265 35 89 79 323 8 146, fordi skulle du spørge. 846, det er også rigtigt. 846, ja. Starten på nummer linje nummer 3. Det var den omvendte tunnelspil. 264 3383 3383. Efter 3303, der kom 27.9. For det var min fødselsdag. Så kom 50.28. Så 8 blev til 4. 50.28. 8.4. I 1971. 1971. 69.399. We got it. Tre. 3,14159265358979. 3 2 3 8 4 6 8 6 40 2 6 4 3 3 8 3 2 9 7 7 7 9 50 2 2 50 2 8 så 8 plus 4 99 69399. Tør jeg allerede godt skrive på her. Nå, hvad så med de næste? 37. Uha, det ser ikke godt ud, det her. 37, 510. 375, det er engang rækkefølge. Det er engang til samme tabel. Noget med 10. 10 er let at huske. Den er dejlig, så jeg skal bare lige have 375 med i den. 375 37 5. Jeg har fødselsdag den 27.5. 27. maj. Så det er godt nok, det er jo min falske fødselsdag. Den 37.5. Det er faktisk min søster fødselsdag 10 dage efter mig. Så hun er fødselsdag den 6. juni. Men havde det været 10 dage efter mig i mærkelig verden, så havde det været den 37.5. Så det er faktisk min søsters fødselsdag. Så efter 69399, så er min søsters fødselsdag. Så det er jo bare 10 dage frem for min, så det er 37.5. Nu gør det måske også så kompliceret. Og det sidste var jo selvfølgelig 10, det kan man huske. Man kan altid huske 10. 10, 10, 10, 10. Så 10. Vi er halvvejs, guys. Der er gået 37 minutter.
37-10. Nej, det passer ikke. 37-5-10. 37-5-10. 375-10. 3-7-5. 37-5-10. Det gør vi. Det er det, vi tager. 37-5. 37-5-10. Det kan jeg godt huske. Vi tager bare det hele. Det gør vi, hvad der var. Vi starter. 3,14. Og lige nu, der, altså der læser jeg ikke. Sådan her ser jeg ud, når jeg læser tallene. I kan godt se mine øjne her. Lige nu kigger jeg på mig selv i skærmen. Lige nu kigger jeg på tallene. Mig selv skal jeg på tallene. Mig selv skal jeg. Så I kan godt se. Det er simpelthen i corona-undervisningen, når man skulle sidde og læse op, eller og så snød og havde nogen ved siden af. Men der kunne lærerne, der vidste lærerne ikke, at det var det, man kigger på, når man kigger sådan her. Nå. Så lige nu kigger kameraet. Tal. Kamera. Og lige nu kigger kameraet. Så det er 3,14159. Hvor det ligner meget, at jeg sådan kigger på tal. Men det gør altså sådan her. Så ser det sådan her ud. Tal. Mig. Tal. Mig. Okay. Det vil jeg ikke sige mere nu. 3,14159. 3,14159. 26535. Så kommer og løgn kontakt. 89793233. Free to free. 846, skulle du spørge. 8462643383. 27992. Jeg tjekker lige det rigtigt. 279. Tjek. Så var det den historie der. 50, 2, 8. Så 8 blev til 4. 50, 2, 8, 8, 4. 50, 2, 8, 8, 4. Det er rigtigt. 50, 2, 8, 8, 4 i 1971. 6, 9, 69. 4, 99. 6, 9, 3, 99. Vi synes selvfølgelig, at den 37. i 5. 10. Den kommer lige for sig selv. Så det nye række, jeg har lært, er altså 6, 9, 3, 9, 9, 37, 5, 1, 0. Jeg kan ikke engang, jeg siger bare en masse tal nu, men de er rigtige jo. 3, 6, 9, nej, det er rigtige de tal, jeg siger, de kommer bare. 6, 9, 69, 3, 99, 37 i 5, 10. Så vi tager den igen. 3,14159265265353. 8979. 3 2 3 846 264. Falsk resultatabel. 3 3 8 3 7 7 9. Tjek. 50 2 8 8 4 71. 6 9 3 99. 37 i 5. 10. Yes. Det skal vi. Mhm. 37 i 5. 10. Bonkers. 50% kørt ned. Prøv at tænke på i morgen, det kunne ret blæret. Så når vi spiser morgenmad. Hey, prøv lige at slå pi-talt op. Jeg kan faktisk så slå det op. Og så sidder jeg bare og siger 3, er det ikke noget med, det er 3,14159 26535 8979 323. Og efter 323, så er det 846. Så er det 2, 6, 4, 3, 3, 8, 3, 27, 9. Efter 27, 9, så er det selvfølgelig 50, 2, 8, 8, 4. I 1971, så er det 6, 9, 3, 9, 9, 37, 5, 10. Det er et vildt 50-tal. Det virker alt for hurtigt. Det er skræmmende, det her. Det er alt for let. Det går alt for hurtigt.
Jeg havde, der er gået en time. Er der gået mange kvarter, ikke? Men altså... Næste række. I skulle give mig nogle flere subs, guys, hvis det skulle være 200 cifre. Nå. Lad os se, om jeg kan huske det for evigt. Det kunne jeg blære. Men altså, så længe jeg har de her, skulle du spørge. Hvis jeg, altså, hvis jeg havde et note, hvor hvis jeg regner med, at til sidst, så skal jeg kunne udenad. Men når jeg lærer, først har start, hvis jeg måtte se det første tal på hver, så vil jeg have mega nemt ved det, kan jeg allerede se. Hvis jeg bare vidste, at den her, det skulle spørge, og så falske to-tabel. To-tabellen, der er 50. Vi skriver historie her, og 6-9, det er PewDiePie, kan vi skrive. 2-6-4, skulle du spørge. Nå, kom i fokus, Martin. 10, 69, 39, 69, 3, 9, 9, 37, 5, 10, godt. Halvvejs. Skål for det. ...58-20. Hvad er det min anden at gøre? 58-20. 58-20. 58-20, 97, 49. Åh, det er en god slutning. 49-44. Det er tæt på hinanden. 4-9-4-4. Men det skal jeg ikke lige tænke på nu. 58-20. Det kunne også godt lyde som et postnummer. 58-20. Ah, 58-20, som i 20, T-Y, er det stavet på samme måde. 20, der stjæler, mener jeg det. 8, der var, hvor mange 20 var der var? Der var 58, var det ikke det? Jo. Og de stjæler næsten det hele. Og ved I hvad, der er tæt på det hele? Det er 97. Det er nemlig tæt på 100%. Så de stjæler 97%. Så det er næsten det hele. Så faktisk de 58-20 der, ikke? De stjal næsten det hele. De stjal 97. Så 58-20. Jeg vil faktisk bare fortælle historien. Det er ligesom den anden der. At 50-28, så 8 blev til 4 i 1971. Det er jo en historie, som fortæller en talrække. Det er jo den måde, man mange husker så meget. Det er på den her måde. 50-28, så 8 blev til 4. 79. Tragisk historie. Rækken. Nu prøver jeg lige at direkte fra memory her. Så 8 bliver til 4. Efter det er det 6-9-linjen, det tror jeg det er. 69-3-9-9-3-7-5-10. Ja, det er det. Godt. Så tager vi 58-20. De to næsten det hele. De to 97%. 97%? Prøv lige at tænke på det. 58-20. Ej, kommer til at have mig selv at lægge den her video op egentlig. Jeg er da mega pinlig. 58-20-97. Klokken er for øvrigt midnat nu. 00. 58-20. Jeg skal prøve at ikke sige 98, her kan jeg mærke. Det er 58-20. Ikke 98. Men 58-20. 58-20. 97% af forretningen. Den har jeg. Tjek. 58-20-97. Så er det bare 49-44. 4-9. 4-9-4-4. Det er faktisk bare 9, jeg skal huske. Resten er 4-taller. 4-9. 4-9-4-4. 4-9-4-4. 4-9-4-4. 4-9-4-4. Mm. 4-9-4-4. Det kan ikke passe, Martin. Det kan koste dig. 4-9-4-4. 4-9-4-4. Jeg er pitch. Jeg er ikke, nej. Nu prøver jeg bare at koncentrere mig. I den video kan jeg også mærke, at I hører bare mine tanker. Det er sådan, jeg taler til mig selv. Eller jeg taler ikke højt til mig selv tit, men jeg tænker sådan her rigtig tit. Jeg er blevet rigtig dårlig til at koncentrere mig.
hvorfor jeg sidder og bevæger mig. Det ved nogen også, efter at have set mig i virkeligheden. Jeg kan slet ikke sidde stille mere. Jeg ved ikke, hvad der er galt. Men 4-9-4-4. 4-9-4-4. Så den nye linje, den hedder 58-20-97. Og det er faktisk en af de nemmere linjer, når man bare lige sådan, når man husker det. 58-20, fordi der var 58-20. De to 97. 4-9-4-4. Jeg skal gå ned. 58-20-97. 58-20. Nu er jeg altså nede på række nummer 2 herovre på min computer. Der har jeg første 50 nede, og så har jeg sidste 50 nede. Så 58-20-97-49-44. 20 skriver vi lige her. 20-8. De 58-20. De andre videoer, jeg har set, altså det har været en hel dags video, de andre der. Så hvor de sidder og study for multiple hours. And det forstår jeg ikke. Altså. 58-20. Altså det er selvfølgelig nok sjovere at se på. Bedre redigeret sådan noget. 58-20 sidder. Det kan vi selvfølgelig også godt have gjort faktisk. Men det vil jeg ikke give. 58-20. 97, 4, 9, 4, 4. Det kunne jeg faktisk godt have lavet sådan en hel video med det. Altså sådan står op om morgenen, starter, spiser, øver lidt tal, mens jeg træner. Jamen, altså, det er jo ikke, det har jeg ikke givet at gøre. Så vil jeg hellere bare gøre det i en. Det er også det der, sådan har min holdning også til lektier og sådan noget. Gider sgu ikke sprede det ud, hvor jeg sætter mig ned, og så kører jeg det bare igennem. Forladet det, jeg skal, når jeg så gør resten af tiden ingenting. 58-20-97. Nå, lad os lige tage det hele igen, for at se, om jeg kan huske det. Det er nemlig det, man begynder at slette de øverste tal for ens hukommelse. Det skal man passe på med. Jeg kan vide, hvor meget der bliver slettet af min hukommelse egentlig, når jeg gør det her. Altså, jeg må da glemme nogle ting. Nogle andre ting, nu hvor jeg gør det her. Nå. Vi prøver. 3,14159. 3,14159. 2,65. 3,5. 8,9,7,9. 3,2,3. Der var jeg lige ved at bytte den om med 3,3,8,3. Men det er altså 3,2,3. 3,2,3. Det er nemlig det rap-stykket. Det var ikke meningen, jeg skulle gentage det. Så det er 3,14159. 2,65. 3,5. Og så er det 8979 323 free to free, og så er det skulle spørge 846. Åh, jeg havde mig selv. 846. Godt. Næste linje starter med falske to tabel 264 3383. Jeg slutter den man af på. Nå ja, 279 779. Så den linje hedder altså 264 3383. Jeg gider ikke kigge på tallene, så jeg tæller dem, det er en 10-tal, 10-cifre. 2-6-4-3-3-8-3-7-2-9. Tjek. Den næste linje. Ej, hvor er det irriterende, jeg kan huske linjerne. Start. 3-3-8-3-2-7-9. Så kommer linjen. Hvorfor lader min mobil ikke? Nu kommer jeg ud af fokus. Nå ja, den er ikke. Oh my god. 3,14159265 35. Godt. 7-8-9 8-9-7-9 3-2-3 846. Tjek. 2-6-4 3-3-8-3 2-7-9. Så det er ikke den med 50. Det er ikke den der starter med 50. Ja, nu skal jeg kigge. Det er fandme den med 50. Oh. Pis. Nå. Så det er den, der starter med 50 nu. Ja, okay. Nå. Nå. 3,14159.
3,14159265 35. 8979 8979 323 846, skulle du spørge. Pju, næste linje. 264 3383 279. Nu er det 50 28 8 til 4. 50 50 2 8 8 4 i 1971. Så nu er det 69 69 399. Min søsters fødselsdag 37.5 69 399 37.5 og 10. Det er bare sådan lidt en brr, 10 brr. 69 399 37.5 10. Godt, den nye linje, vi lige har lært, det var 50-20, ved jeg godt det. Nej, 58-20 var det. Eller var det 50? Det var 58, jeg kiggede lige. 58-20, det skal jeg huske, at det er kun 50. Det er faktisk 58-20, der er 2-97. 58-20, 97, 49, 44. Ting, 60. Næste, vi rykker op i 70. Nej, det gør vi ikke. Hvor mange har vi lært? 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Vi lærer 60, så vi skal til. Nummer, de næste. Det ved ikke, hvem så siger. Indtil nummer 70. Vi tager lige den sidste linje igen, tror jeg. 58, 20, 97, 4, 9, 4, 4. Så er det dejligt. Godt. Næste. 59. Okay, så den starter altså med et nummer mere. 58. Nu starter den altså med 59. Lad os se, om I kan huske det. 59, 23. Det er næsten det samme. Det er lidt spøjst. I stedet for 58, 20, så er det 59, 23. Og så er det 07 i stedet for... Ej, det er tæt på, hvad det samme var. Men det skal jeg ikke hænge mig i. Godt. 59, 23. 07. 59, 23, 07. 59 23 07 59 23 07. Det kan jeg ikke lige gennemskue noget system i det her. Det er jo heller ikke system. Men jeg kan ikke lige finde mig. Det er lidt træls. 59 23 07 59 23 07. Ja, nu prøver jeg bare at lære det. Hvad rimer det med? Er du en tyv? Skal jeg spørge om det? Er det spørgsmålet? 59 23 07. Er du en tyv? Det kunne være klokken. 59 23 07, er du en 20? 59 23 07, er du en 20? 59 23 07, er du en 20? Jamen, det kommer jeg ikke til at huske, jo. 59 23. Vi tager det i dine forrige rækker. Det kan jeg ikke huske. 58 20 97 58 20 97 49 44. Se, nu kommer det. Er det så? Det startede med 58, så det var tæt på 58. Så det er 57 59. Det er 59. Godt, nu husker jeg det. Det er begge. Okay, 59 er lidt højere, og 20 og 23 er lidt højere end 20. Sjov nok. Så det kan jeg godt huske. Men hvis jeg kan huske lige det før, kan jeg sgu lige det efter. Så jeg skal til huske på, at den forrige linje, det er 58. 58, 20 år. Eller 58, 20, stjæl 97 af forretningen. 4, 9, 4, 4. Og før var det 58, 20. Så nu vil det altså være en højere, så det er 59. Og så er det ikke 20, men det er 23. Så det er 59, 23. Og så er det 07, er du en 20. Fuck mig. 59, 23, 07, er du en 20.
Yes. 59, 23, 07. Okay. 59, 23, 07. Godt. Hvad er sådan en vane, det her? 59, 23, 07. Er du en 7? Godt, vi tager den forfra. Nu bliver det, nu begynder det at blive krævende. 3,14159. Lige nu kig. Husk, tal mig. Jeg kigger ikke på tallet. 3,14159. 2, 6, 5, 3, 5. 8, 9, 7, 9, 3, 2, 3, 846. 2, 6, 4, 3, 3, 8, 3, 27, 9. 50, 2, 8, 8, 4. Det er en 4 række, det er det ikke, jo. 50, 2, 8, 50, jeg skal, det er fordi, jeg skal huske. 50, 2, 8, hvad tager vi forfra? Første række, 3,14159, 265, 35. 8, 9, 7, 9, 3, 2, 3, 846. Tredje række, ja, 2, 6, 4, 3, 3, 8, 3, 27, 9. 50, 2, 8, 8, 4, i 1971. Ja. I 79, ja. Så tager vi. Er det den her med 69? 69, 3, 199. Og så er det min søsters fødselsdag, 37, 5. 69, 399. 37, 5. 10, bro. Så det er altså 69, 99, 37, 5, 10. Godt. Så den sidste, det er den nye, jeg lige har lært. Det er den, der slutter på 4, 4, 9, 4. Og det er altså 58, 20. 58, 20, de kommer stjæl 97. 58, 20, stjæl 97. 4, 9, 4, 4. 58, 20. 9, 7, 4, 9, 4, 4. Jeg tjekker det rigtigt. 4, 9, 4, 4, 4, 9, 4, 4. 58, 20, 97, 4, 9, 4, 4. Tjek. Og nu er det ikke 58, nu er det 59. Og det er heller ikke 20, så det er 23. 59, 23, 07, er du en 20. Yes. 59, 23, 07. 81, 64. 81, 64. Hmm. 81, 64. 81, 64. 59, 23, 07. Er du en 7? 81, 64. Hvordan husker jeg det? 81, 64. En og fire og fireogtres. I 50, 23, 07. Fordi, det kan jeg huske, fordi det er højere end 58, 20, 97, 4, 9, 4, 4. Så er det 59, 23, 07. Og så er det altså 81, 64. Så skriver jeg lige de andre ned, så jeg kan huske det. 59, 23, 0, 7, 7. Hvordan skal det? 81, 64.
Hold da op, jeg ved ikke, hvad jeg havde regnet med, om det har taget 10 år, det her. Ej, det kommer også til at tage en time mere i hvert fald. Inden jeg er færdig, jeg kommer ikke, jeg er så dårlig. Endnu en gang, tak for de 100 subs. Tak til matematikfæsser. Husk, lærtabellerne, I kan få 20%. Var det 60%? Med Martin Holm, 20, tror jeg. Link i beskrivelsen. Skal jeg bare huske det? Er det bare en af de der, jeg bare husker? 81-64. Ej, kunne det ikke være 1864? Det havde været så meget, det var. 1864, hvad var det overhovedet, der skete der? Var det 1964 eller 1864? Det er simpelthen for træt til at huske, hvad det var for en. Fordi det var, det var den anden slesvigske krig. Ja. 1864. Det er godt nok tæt på. Jamen, lad mig så huske på, at det ikke er 1864, men det er 81-64. Det må være det. Så en omvendt krig. En omvendt preussisk krig. Jeg havde lyst til at skrive 1864, men i stedet bliver det altså 81. 64. Der er en masse omvendte regler her. Omvendt totabel. Omvendt fødselsdag. Omvendt slesvigske krig. Der er 81. Godt, vi prøver det hele. 3,14159265358979323. Hvad fanden kommer efter 323? 846. 3,14159265355. Jeg bruger for fingrene. 3,14159265355. 8979 323 846 9 3. Starter med 264 3383 279 50. Det er så linje 264 3383 269. Det er så linje 4. 50. Det var dejligt, det nummer 5, der var med 50. Yes. Så kommer 69 399. Og hvad skal man huske med det? 69 399. Nu skal jeg tænke mig om. 50 50 2 8 8 4 i 1971. Så kommer 69. Nå ja, søsters fødselsdag. 69 399 37 5 10. Fordi 10 er lidt brr. Jeg tænker det rigtigt. Det er det. 6 9 3 9 9 37 5 10. 37 5 10. Så kommer at 58 20. De to 58 20. 2 97 4 9 4 4. Nu er det ikke 58, men det er 59 59. Og det er ikke 20, men det er 23. 59 23 07. Er du en 20? Jeg har lyst til at sige 1864, det er ikke helt rigtigt, men det er altså 8164. Ja. Check. Nå, så er vi i de sidste 30 nu. Du kan godt mærke, at nu begynder det at blive lidt presset. Jeg spændte bare, om jeg kan huske min morgen, når jeg vågner. Jeg skal nok lige have en genopfriskning. 8, nej. 062. Her der er gentaget her. Luksus. Se nu her. 8. Nej.
0628. Så kommer 620 igen. Det er faktisk det spejlvendte. Eller hvad? 0628. Nej, okay, det er det ikke. 0628. Ej, det havde været lækkert, hvis det havde været omvendt. 0628 62099. Jeg tror lige, jeg confirmer, at det er den rigtige side. 9, 10, 68, 20, 97, 4, 9, 4, 4, 59, 23, 07, 27, 18, 64. Yep. Så kommer 062. Den kan man godt huske. 062. Tortabellen. Det er tortabellen. Alle de her tal på den to sidste, som er 99 med i tortabellen. Så når jeg når til den her række, skal jeg bare huske de tal kun i tortabellen. 0628. 062. Er det den omvendte tortabellen? Nej, det er det ikke. Det er 264. 8. Nej. 0. 062. 062. 0628. Jeg sidder bare og gentager mig selv. I 1864. Så kommer 0628. Det er ikke 420, men det er 620. 620, det er ret fint. 620, blaze it. 0628. 0628. 0628. 628. 0? Null way. No way. No way at 628. No way. 0628. Ikke 420 blazed, men 620 blazed. 899. 899, den kan man altid huske. Det er som den der 10, bro. Så er det altså... Nå, nu kan jeg huske, når jeg siger 10, så kommer der to bra-sætninger, og det er det med 20. Det er det dårlige huskeregler, der er på dem. Men det kan jeg godt huske nu. 0628. 060. No way. No way, 628. Og det er lige efter historien med alle de 20 der. No way at 628. 628. 620. Place it. 899. Ja, den har jeg sgu. Den skal være ned. 0. 6. 2. 8. 6. 20. Place it. 8. 9. 9. 0. 6. 2. 8. 0. 6. 2. 8. 6. 20. Place it. 8. 9. 9. Kører frit. Blaze it, skal vi lige skrive her. Blaze it. 0628. No way, 628. Det er to tal der. Det er en 20-knægt. Yeah, right. Vi prøver... Den her måned sådan har den sådan. Jeg ved ikke, om jeg gør noget. Det er lige meget. Nå, det går svært. 3,14159265535. 3,14159. 1, 4, 1, 5, 9. Jeg kan lige så tænke på, skal jeg overlægge en story op? Nej, men jeg skal simpelthen koncentrere mig. Det går ikke.
Altså, prøv at se. Jeg er bare... koncentrerer mig. Slet ikke. Jeg er nødt til at pille ved nede. 3,14159265535. 8979323846. 264-3383. 279. Så er det allerede 50, fordi det skal huske. Så er det nemlig den med 50. 2884-1971. 1971. Mm-hmm. Så kommer den, der skal ende på 10. Det er nemlig 69-3-9-9-37-5-10, bro. 10. Fordi så kommer det med 20 nu. 58-20-97. Ja. 58-20-97 er forretningen. 4-9-4-4. Nu er det ikke 58-20, men det er i stedet 59-23. 07 er det en 20. 59-23-07. 59-23-07. Og det er ikke 64, men det er i stedet for 81-64. Det nye der, som jeg påstår, jeg kunne, er jo 0628. Ja, det passer. Det skal lige have... Nej, det skal være to tilbage. 0628, det passer os. No way. Det var det, det var. No way 628, så det er 628. No way 628. No way, det skete. No way. 0628. 620, blaze it. 620. 899. Ja. 0628, 620, 899. Ja. Skal vi over i næste papir. Se, jeg kan lige have tal i hovedet nu. Huh? Det er mine noter. Okay. Og det er altså bare lige de sidste 20. Lad os se, hvad de kan. Altså, det er gået klokken 00:30. Jeg havde vitterligt sat hele natten af til det. Jeg har ikke tænkt mere over det. Jeg satte mig herned. Jeg har lige set X-Factor. Nubarlo, hun gik videre. Jeg fatter det ikke. Nå, jeg satte mig ned og tænkte. Jeg har ikke rigtig overvejet konsekvensen af, at jeg skulle sidde 6-7 timer og øve nu. Men det var heller ikke nødvendigt, for det kom jeg ikke til. Jeg kan sige, at jeg stopper, når jeg har lavet det 3 gange i træk uden fejl. Så kan jeg det i hvert fald. Jeg håber ikke, det er det, jeg glemmer. Jeg har også kunnet alle lande i Europa, alle lande i Afrika, og alle stater i USA, dem har jeg kunnet placere på et kort. No way, jeg kan det mere. Især det med Afrika. Men det her, det håber jeg lidt, jeg kan huske forever. Det bliver nok sådan, jeg kan ikke huske det. Kun hvis folk siger det første tal, så vil jeg godt kunne resten af sætningen færdiggøre de resterende 10. Det vil altså være 10. tal, ikke? Så, fordi jeg husker regler, der er de åndssvage, som nu glemmer jeg ikke. Nå, den sætning, jeg lige lærte, eller linje, jeg lige lærte, det var jo selvfølgelig no way, no, 0 way at 628, no, 0628, 620, 899. Næste række. 86, det er telefonnummer. Nej, det er det ikke. 86, 66. 86, 28. Det kunne også være noget med 862. Det er jo den to tabelle omvendt, bare hvor der ikke er 4. 8628. 8 spurgte faktisk om 628. Men der kan jeg skal også passe på, det bliver også for svært, tror jeg til sidst. 8628. 8 spurgte om 628. Nu tjekker jeg igen, om det er de rigtige 10. Og de rigtige cifre, jeg er simpelthen så nervøs for de forkerte. 100 cifre af pi. Det kan det egentlig gøre her, kan jeg ikke? Hvis jeg sådan minimerer det her, så kunne det være Safari. Så burde I måske kunne se Safari lige nu. Det er det, de tvivler om, I kan. Det kan I ikke. Det tror jeg ikke, I kan. Det kan I ikke.
3,14592678. No way at 6286289, ja. Nå. Tortabellen er vi igen. Kan jeg vide, om der er en sammenhæng med det. 8, 6, 2, 86, 28. Jeg bliver nødt til, når jeg kommer her til, det er jo nummer 80 tal, det her, jeg er ved nu. Det er nummer 80 cifre, vi starter med her på nummer 8. Så jeg kan ikke huske det, selvom det virker. Og 86, 28, det kommer jeg ikke til at kunne huske. Jeg er nødt til at have en klar huskeregel. Enten fra det forrige, den slutter på 8,99. Så skal det være 8, 6, 2. Det kan være, altså den, det der tal nummer 30 her, det husker jeg jo på, at det er en omvendt tortabel, 2, 6, 4. Så nu kan jeg huske på en rigtig tortabel. 8, 6, hvor det ikke er 2. Eller hvor det så er 2, så er 4, ikke? Så 8, 6, 2. 8, 6, 2. 8, 6, 2. 8, 6, 2. Hvad rimer det på? 86, 28. 8 spurgte om 6 til 8, det tror jeg er mit bedste bud. 8 spurgte, og jeg skal bare huske, det er tortabellen, vi arbejder i altid, så det der skal være noget med det. 8 spurgte om 6 til 8. Det var fair nok. Det må man gerne spørge om. Der findes ikke dumme spørgsmål. 8, 6 til 8. Hvor er det dumt det her. Jeg håber guys, jeg der ser noget. Jeg håber I kan lide det, sætter pris på det. Det er faktisk, altså jeg tænker, altså det er jo ikke engang, jeg bruger måske 2 timer det her på mit liv. Jeg kunne da sidde og gamet på det her nuværende tidspunkt. Det har da været mere spild af tiden at sidde og gøre det her op til mig selv. Det gør da, det virker latterligt, men altså i virkeligheden, det er da meget mere latterligt at sidde og spille computer. Altså, det er sgu meget sejt det her. 8 spurgte om 6 til 8. Den køber vi. Den er nødt til at skrive ned, før jeg husker det. Så jeg lige får vælsen i hånden også. 8 spurgte, altså om 6, 2, 8 spørgsmålstegn. Ja, det er et godt spørgsmål. Gjorde den det? No way, at 6. 0, det er lige 0, 6, 2, 8, 6, 20, blaze it, 8, 9, 9, 6, 20. 0, 6, 2, 8, 6, 20, 6, 2, 0, 8, 9, 9. Så spurgte 8 om 6, 2, 8. 8 spurgte om 6, 2, 8. 0, 4, 30. 0. Nej, sagde de. De sagde nej. No way. 0. 6, 2, 8. Han fik bare 0. No. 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 0. 0. 0. 0. Det har jeg ikke gjort. 0 next. Det har jeg ikke gjort. 0. Jeg skal tisse snart. Vi lader lige den her række, så tager vi en tissepause, inden vi tager de sidste 10. 8, spurgte 6 til 8, svaret 0, 0, det har vi ikke gjort. Den husker jeg 6, 8, spurgte 6 til 8, 0, 0, sagde den. 34, ej, den der 825, den kan jeg godt lide, den føler jeg sådan en, ligesom 729 op i række 3. 729, den har jeg også. 729. 825. Det kan man også godt. 825. 825. Når jeg først er i gang, 825. Men jeg skal bare lige huske for 34 inden det. Nogen, der er 34 år, kender jeg 34. 8, 6, 2, 8. 8 spurgte om, vi tager det i ringen før. No way
Altså 0, 6, 2, 8. Det er da de samme. 6, 2, 8. Hvad fanden, det har jeg ikke lagt mærke til. 6, 2, 8, det står der lige ved siden af hinanden. Eller lige over hinanden. 0, 6, 2, 8, og der står 6, 2, og den anden er også 6, 2, 8. Står de her? Det er forskellen, det er bare det 0 og 8, de starter med. 0, 6, 2, 8, 6, 2, 8, 9, 9. Så er det så... Ej, Martin, din klap. Så i stedet for, nu er det ikke, nu skal man bare huske, nu er det ikke 0, 6, 2, 8. Nu er det 8, 6, 2, 8. Det har jeg sgu ikke set. 0, 8, 6, 2, 8, 0. Og så står 0 derhen i stedet. Oh my god. Så 0 er bare flyttet, faktisk. 0, 6, 2, 8, 6, 2, 8, 9, 9. 6, 2, 8, 0. 6, 2, nej. Så 8, 9, 9. 8, forgudt om 6, 2, 8, 0. 8, 6, 2, 8. Og den kunne jeg godt finde på at glemme, den der første 8, der skal jeg huske. 8, det er derfor, jeg skal tælle på fingrene, så jeg ved, der er 10 cifre hver. 8, 6, 2, 8, 0, 8, 2, 5. Men den skal jeg huske 34. 34, 4 trapper. 4 trapper. 4 trapper. 34, 8, 2, 5. 4 trappe. 34, 8, 2, 5. 34, 8, 2, 5. 34, 8, 2, 5. 34, 8, 2, 5. Jeg kunne jo godt have lavet en vlog, hvor jeg lærte det her. Det havde nok været mere spændende at se på. Men altså... Jeg kunne godt bare gøre det her. Kan jeg huske det. Nu prøver vi det hele. 3,14159265358979. 3, 2, 3, 846. Omvendt det to tabel. 2, 6, 4, 3, 3, 8, 3, 27, 9. 50, 2, 8, 8, 4, 19, 71. 6, 9, 3, 9, 9, 6, 9, 3, 9, 9. Min søsters fødselsdag, 37 i 5. 10. 10 er bro. 6, 9, 3, 9, 9, 37, 5, 10. Så kommer 58, 20, 97. 58, 20, 97 i 1971. Men. Ikke 58, 59, 23, 07 er du en 7. 59, 23, 07 i 81, 64. Nemlig ikke i 1864, men 81, 64. Jeg holder lige over at tjekke det rigtigt. Så de to årstal kommer efter hinanden. Nej, her lavede jeg sgu en fejl. Der bytter jeg rundt på noget. 50, 2, 8, 8, 4. 50, 2, 8, 8, 4, 9, 71. 6, 9, 3, 9, 9, 37, 5, 10. 38, 20. Ja, det er da ikke galt.
38-20-297. Jeg skal altså huske det der. 499. 58-20. Hvad fanden ser jeg så deroppe? 50-28. Vi prøver forfra. 3,14159265. 3-2-3. Nej. 3,14159265. Mm-hmm. Så kommer 8979 323 846. Det ser jeg overhovedet ikke før det her. Hvad må jeg have sagt? 846. Så kommer 264 3383 279. Så kommer 50 28 84 1971. Så kommer 69. Kan jeg vide, om det er række 5? 1, 2, 3, 4, 5. Det er 69. 69 kommer efter 50. Det skal jeg huske. 69. 3, 99. 37, 5, 10. Bro. Bro, halvvejs. Så kommer 58, 20, 97, 4, 9, 4, 4. Nu er det ikke længere 58, det er 59, 59, 23, 0, 7. Så er det jo så at sige 64, men det er altså 81, 64. Så 59, 23, 0, 7, 59, nej, 59, 23, 0, 7. 81, 64. Den nyeste række. Nej, det var altså ikke. Jeg ved de to. Oh my god, jeg er langt. Så kommer den her med 0, det der 0, 2 og 8 og sådan noget. No way at 6, 2, 8. 0, 6, 2, 8 er mit bud. Jeg kigger lige om lidt, om det er rigtigt. 0, 6, 2, 8. 0, 6, 2, 8. 620-899. 0628-0628-620-899. Yes. Nu er det ikke 0628, men nu spurgte 8-tal nemlig om 8. 2. 8, 6. Om er det mon 8, 6 eller 8? Oj, det er det samme. Jeg skal huske, så det er det, over, det er det for ovenover. Og før var det no way at 628. Det er stadig 628. Husk 628. Men nu er det 8. Spurgt 62 om 628. 8, 628. Så det er 8. Altså nu er det ovenover 0. 628. 620-899. Og så er det 8. 628. 0. Det der random 34, 4 trapper, jeg kan ikke huske det. 3, 4. Og så er det 825. 825 mit bud. Og det er rigtigt. God damn. Havde jeg mon alt? Jeg ved jo ikke. Jeg har ikke nogen til at kontrollere mig. Det er lidt træls. Jeg skal lige finde en måde, hvorpå jeg kan kontrollere det. Men jeg kan skrive det ned nu. Og det var altså tal nummer 90. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Og jeg vil jo ikke kigge, for jeg kan bare huske det jo. Så spurgte 0, 6, 2, 8, 6, 20, 8, 9, 9. Og så kan I se her, det er det samme. 0, 6, 2, 8, no way. Random 34, 825, det er bare et dejligt tal. 825 er et dejligt tal. Jeg holder lige en tidspause. Jeg spiller om 2 minutter. Nej, det passer ikke. 1 minut.
We are back on pissing pores, and we are ready to continue our journey. Lad os se, om vi lige kan huske det. Igen, nu nærmer vi os de sidste 10 tal. Gå ned og like, gå ned og sub, hvis du stadig ser med. Er jeg ked af at høre det. Det håber jeg ikke, du gør. Hvad mener du, spoler herhen selvfølgelig? Du kan godt spole ad til. Hvis du spoler herhen, så mangler vi altså kun 10 cifre nu. Så følg lige med de sidste halve time. For det har du vildt meget lyst til. Du har alligevel ikke andet at lave, siden du i forvejen sidder og ser det her. Nå, men nu gennemgår vi lige de første 90 cifre, og ser om vi kan huske det indtil nu. Ej, jeg gad godt have sådan en, så jeg kunne sådan henad. Nå, vi prøver. Det kan være ikke. Nej. Jo, jeg har min lomme. Jeg har min gamle lommeregner, mon. Nej, heller ikke. Jeg kan slet ikke tælle. Jeg kan ikke have noget sted at sådan count. Jeg finder lige sådan en counter på min computer. Sådan en. Hver gang jeg trykker, så tæller den op. Så jeg ved, hvor langt jeg er. Counter. Computer. Space. Hvad må jeg skal trykke? Spacebar counter hedder det. Jeg prøver lige at kigge mine noter her. Overskueligt. Jeg kan altså prøve at se nogle af de andre lavede sådan en video her med lærer de her tal. Der var nogle af dem, altså det var bare sådan en helt vildt mærkelig metode, der bare med, altså hvor det bare stod helt vildt. Hvor der bare var vilde mulige tal. Altså, jeg forstod slet ikke, hvordan det var, de havde tænkt sig at lære dem. Og der var en, han skrev noter til, altså han skrev nogle sætninger. Så faktisk, jeg skrev de her op, og så kiggede på dem, altså, så kunne jeg sgu da have lært det for en halv time siden. Så jeg forstod det ikke lige. Det var det. Ja, men nu prøver vi. Jeg også trykker space her, mens jeg kan da faktisk tage den ned sådan her. Skal vi lige skrue lidt ned for lyset, måske? Yes, vi prøver. I kan følge med. 3,14159265358979. I kan selvfølgelig ikke vide, om det er rigtigt der, men det tager vi lige på et andet tidspunkt, om jeg kan se. 8, 9, 7, 9, 3, 2, 3, 8, 4, 6. Yes. Så er vi nået til 2, 6, 4, 3, 3, 8, 3, 27, 27, 9. Yes, tal nummer 40 er 50, så jeg ved, det er 50. 5, 0. 5, 0. Hvad skal vi se her? Okay, jeg skulle lige teste, om jeg var muted. Det var jeg ikke. What, jeg havde mig selv. Nå. 5, 0. 50. 2, 8. 8 blev til 4. Det her, det skete alt sammen i 1971. 69, 3, 99. 99. Er det den med 4 til sidst, mon? Nej, det er den, der skal slutte på 10. Hvilken en er det, så slutter på det der 4, 9, 4, 4? Har jeg lavet fejl? Nej, okay, det er først efter. Nu kigger jeg lige på tallene. Den her, det er rigtigt. 3, 9, 9. 37, 5. 37, 5. 10, bro. Så kommer 58. 20. 2, 97. Så kom 4, 9, 4, 4. Det var den, jeg lige var nødt til at snyde mig til. 4, 9, 4, 4. Det er fordi, de er whack, ja. Det skal de huske. 4, 9, 4, 4. Så kommer ikke 58, men 59. Ikke 20, men 23. 59, 23. 07, er du en 20?
Og det her, det skete altså i... Er det 81, 64, vi er nødt til? Ja, det er det. Nu kiggede igen. Nej. Pis. Det var ikke i 19... 81, 64, det er først den sidste. Det her, det var 4944. Det sagde jeg måske, gør jeg? Ja, det skør, jeg kan ikke huske det. I hvert fald. 68, 20, 97. 4944. Nå. Så kom 59, 23, 07, 07. Og det var altså, om man, han spurgte, om jeg var 07 i 81, 64. Vi tænker videre, hvad må der så sket? Nu er vi den, nu er vi den med de to tabeller der. 0, 2, no way at, 6, nej, det passer ikke, det var 0, 6, jeg har lavet om til 0, 6, 0, 6, 2, 8, 620, 8, 9, 9. Jep, så i stedet for 0, 6, 2, 8, så er det 8, 6, 2, 8, 0, et random 34, og så kommer 825. Ja. 10 tal lige nu, guys. 10 tal. 10 cifre. 7. Lad os se, hvad det er for. Please. Please vær god. Please vær god. 8, 6, 2, 8, 0. 8, 0, 6, 2, 8, 620, please. Det er lidt forvirrende, de her slutninger, der er 4, 9, 4, 4, den skal jeg altså virkelig huske. Min søsters fødselsdag, det er der. Den kommer altså først 1971. Og hvis du er nået hertil af videoen, så kommenter gerne pi ned i kommentaren, så jeg ved, at du har set hertil. Det var først i 07, at jeg var en 20. Eller det var først i 1964, der var en masse 20 på grund af krig og sådan noget der. Så det var først der. Den anden, det er 4944. Ja. Nå, please, nu kigger jeg på dem. 342. Oh, den er ikke god. Åh, oh, det rimer. Det skulle jeg bare tage den. 342. Åh, oh, den er ikke god. Det var nogle svære tal måske. Det er jo de sidste 90. 3, 4, 2. Den er ikke god. Den er god. Den er ikke god. Og et... Martin. Okay. I kan alle sammen huske Falk. 112, den er god. 117, den er liv. Eller hvad fanden var det, I sagde? 342, den er god. 117, den er liv. Så jeg skal huske på Falk her. I de sidste 10 cifre, der har man brug for Falk, fordi man er altså ved at blive skørt. Der er gået 1 time og 47 minutter nu. Eller 1 time og 42 minutter. Klokken er 1. 4 minutter 1. Og så skal jeg huske, at jeg har brug for Falkhjælp. Men det er... men det, kan jeg huske, at det er 342? 342. Altså, 34 har vi jo lige haft før. Vi har lige haft det random 34. Det random 34, det er fuldt efter os, faktisk. Så vi kan faktisk sige, at det random 34, det er kommet efter os. Det er fuldt med os ned i 90'erne. Random 34, så i stedet for 9-11, så kan være, at jeg skal skrive 2-11. Eller skal jeg huske på random 34, 2, 1, 1, 7, 9, 21, jamen der er mange huskeregler. Det er random 34, 825, den har jeg heller ikke nogen regel for. 834, og så 2 gange 1, 1, 7, den er liv. 117, den er liv. Det kan man sgu. 34 random. 2 gange 117, den er liv. For det siger man i sangen. 117, den er liv. 117, den er liv. 34. Så sætningen, eller linjen lige overfor, den byder på...
Ja, hvad starter den med? Er det 0? Jeg kunne ikke engang huske det. 86. 28. Hvordan fanden husker jeg til? Det er den med episode 2. Godt. Sætningen overfor byder på 8. Sætningen overfor byder på 8. 6, 2, 8, 0. Random 34. 825. I den nye 34 er vendt tilbage. Og så er det altså 2 gange 1, 1, 7. Den er liv. Det skriver jeg ned. Det er random 34. Prøv lige at høre, den er tus. Den er sådan en rigtig tus-lyd. Perfekt lyd. Et random 34, følg med. Så skriver vi 2 gange 1, 1, 7. Den er liv. Og de fire sidste er altså 06, 79. Det var i 1979, eller cirka deromkring. De skal bare sidde der. De sidste tal, de skal altså sidde der. 06. Hvem er født? Jeg tror, jeg har en søster, der er født i 06. Det har jeg. Mia. Hun er født i 06. 00, ja. Fordi Lilia er 08. Ja. Så det, nu har vi Ninas fødselsdag, som er 10 dage efter min. Så kan vi altså også... Jeg sidder lige og... Der er ikke noget. Så har vi altså Mias fødselsdag i 06. Den burde jeg altså også huske. Men 79. Hvordan skal man huske den? Jeg sidder lige og kigger på en pi-sang her, for der er en sang om pi, og vi har sammenlignet, om de har det samme tal. For jeg er virkelig bange for, at det ikke er de rigtige tal. Altså, det er det, jeg lige kigger på lige nu. 8, 9, 9, den er der. Hvor fanden har jeg den hen? Efter 8, 9, 9, så skal 86, 28. Ja, for det er de 6, 2, 8, 6... Jamen, hvorfor er der ikke 0 der? Jo, det er der. Det skal der ikke være. Nå, det er fordi, det kommer ovenover, selvfølgelig. 0. Spurgte om 6, 2, 8. No way. 6, 20, bracelet. 8, 9, 9. 600. 8. 6, 2, 8. 0. Random 34. Random. Et random 34. Spurgte på 8, 2, 5. Random 34 gange. 2. 2 gange 1, 1, 7. Og så har den faktisk 0, 6, 7. Det er det sidste. Men det er garanteret, fordi den har taget 3 med. Som et digit. Det er det i virkeligheden også. Men jeg har selvfølgelig omega alfa, så jeg tager selvfølgelig 9 med. Så det er 0679. Det kan jeg også godt huske jo. 06 er min søster. 7913. 7913. Er det de næste cifre? Det kunne være vildt. De næste vil være 79. Nej. 06... 067982. 0 06 og så 7913, fordi nu er vi færdige. Jeg har kastet det der. Håber ikke, der sker noget heldigt for mig. 7913, nu er vi færdige. 34, 2 gange 1, 7, 06 er min søster. Vi skal have Mia. Og så 7913. Tænk, hvis jeg kan det nu. Det var altså tal nummer 100, guys. Jeg ved ikke, at jeg ikke lyder så exciting. Eller excited. Det er altså de 100 cifre. Skal vi se, om jeg kan dem? Jeg ved ikke, hvordan jeg skal tjekke dem. Jeg tror, jeg bliver nødt til at holde et eller andet over. Det er lidt træls. Hvordan jeg skal gøre det. Det har jeg ikke lige fundet ud af. Det skulle måske have gjort. Det er dårligt content. Undskyld. Men jeg har ikke lige regnet med noget af den her video. Jeg har regnet med, at jeg skulle sidde langt længere. 2 timer. Jeg kunne gøre det på 2 timer.
Det kan være, at jeg lige optager noget i morgen, hvor jeg tester mig selv. Og så klipper jeg det sammen. Men det er fordi, jeg er tvivl om de her filer, hvis jeg skal til at importere dem i mit program, om de bliver for store, og redigere og eksportere. Så det er jo nemmere bare at tage en fil direkte fra computeren, en MP4-fil, og så uploade til YouTube, i stedet for, at nu skal jeg til at klippe det sammen, hvis det er. Hvis jeg har flere forskellige. Det er derfor, det er nemmere i one take. Nå, lad os se, om jeg kan. Tre gange i træk, så er det godkendt. Vi prøver spacebar counteren. Jeg prøver lige at søge på, om der er en test yourself in P. Yourself. Om der er sådan en pi digits memory game. Det er der. Det er der. Det er der sørme. 3,1. Jeg skal se. Nå, okay. Okay, det kan man godt. Det kan jeg godt. Det burde jeg også kunne stå til her. Jeg kan for eksempel fjerne det her. Se. Nå, nu prøver vi lige at teste først. Nu skal jeg lige kunne det også. Altså, nu ser jeg bare, lad os med, jeg kan det allerede. Det er ikke sikkert. Nå, lad os se her. Jeg har brug for den der counter der igen. Ellers så ved jeg ikke, hvor langt jeg er. Godt. 3,14159. 365. Det passer ikke. Jeg starter forfra. Dårlig start. 3,14159265535. Okay. 8979323846, skulle du spørge. 264 3383 27 9. Halvtreds. 2884 1971. 69 399 69 399. 37 5. Et random 10. Okay. Check, check. Så kommer de dårlige historier. 58, 20. Undskyld. Jo, det er rigtigt. 58, 20, 97, 49, 44. 59, 23, 07. Er det en 7? Og det var jeg altså i 81, 64. Så skal jeg til at bruge min hjerne nu. Nu kommer de der med to tabellen. 0. No way at 628 620. Det ved jeg ikke, om jeg fik klikket fra. Jeg tror det. 620. Blazet. 899. Jeg er nervøs nu. 0. Nej, det startede med før. Så det er 8 628 0. Et random 34 825. Det random 34 er tilbagevendt. 2 gange 117, det er liv. Mia fra 06 og 7, 9, 13. 100 tal til disse pi. Lige der. Øj, det er lidt crazy. Det er på under 2 timer. 1 time og 53. Tænk på det. Så kan man, jeg kan godt nok have mistet noget hukommelse nu. Nogle minder eller et eller andet. Jeg har garanteret mistet nogle minder fra folkeskolen. Fordi altså det her, no way, det er lige plads til mit hoved. Det kan jeg slet ikke lige forstå. Prøv at tænke på det. Kan jeg huske noget fra børnehaven? Meget lidt. Nå, vi prøver lige at se, om jeg kan få mig til at hoppe ind i ind på internettet. Lad os se her. En browser. Det trykker vi lige tilføj. Skal jeg så lige søge? Lige 2 sekunder, guys. Vi prøver lige her. 100 digits.
of pi test. Nå. Okay, her har man simpelthen 2 minutter til det. Ja, okay. Nå, men lad os se, om jeg kan sætte den her ind i. Hvis nu gør sådan her. Der. Så kommer den faktisk op her. Hvor skal jeg nu trykke accept? Det skal jeg ikke have på min side. Det er lidt, hvor ser det sådan her ud? Så driller teknikken, hva'? Hvorfor er der accept der? Fordi det er den ikke. Sådan ser det ikke ud på min. Altså jeg har ikke den der accept cookies. Vi prøver lige at tage den anden side. 100 digits of p test. Jeg prøver lige den her. Er det Pi Day? Er det en, okay, det er en ting, at der er noget, der hedder Pi Day. Kan jeg se her. Vi sletter den lige. Fjern, og så trykker vi plus. Browser. Yes. Der. Bang. Så burde den komme her. Vi kan sætte den her ned i hjørnet. Spørgsmålet er, om I kan se det, når jeg ruller ned på siden her. Det kan I ikke. Det er lidt træls, måske. Det kan være, at den anden form. Det skal, kan man, skulle jeg undersøge det her før? Ja, det skulle jeg nok. Skal det måske bare være skærmoptagelse? Det er bare sådan her, vi kører. Så må I overleve, at jeg ikke har webcam på. Tror I, I kan overleve det, guys? Ja, det tror jeg nok, I kan. Nu er jeg meget underlig. Jeg håber lidt, I kan se. Det kan I godt, jo. Det burde I kunne. Jeg skal måske lige runde ned. Ja, I kan godt se det her nu, når jeg lige fjerner den her. I kan se det her nu. Min kig her. Det er i hvert fald ret sikker på, at I kan. Vi trykker play. Ej, jeg bliver ked, hvis I ikke kan se det nu. Og nu håber jeg, at jeg stadig kan huske det. I kan se her, enter digits. Og hvis jeg glemmer det. Jeg skal lige se, hvor langt ned. Okay, I kan se det andet. Hvis jeg glemmer det, så er der fejl, mistakes. Yes, vi kører. Jeg snyder ikke. Det kan I så ikke lige se på nogen måde. Det må I leve med. 3,14159. 2, 6, 5, 3, 5. Check. Jeg kan lige se, der er en statistik her, hvor få der kan det. De første 100, eller 2,5, der kan. Nå. 3,14159, 2, 6, 5, 3, 5. Jeg skal lige koncentrere mig nu. 2, 6, 5, 3, 5. 8, 9, 7, 9, 3, 2, 3. 846. 6, nej, 2, 6, 4, den omvendte to-tabel jo. 3, 3, 8, 3. 27, 9. Mhm. 27, 9. Ja, ja, så går vi jo videre. Så gør jeg det, Martin. Det er nok nummer 40. Så det er nok 50, 0. 5, 0, 50, 2, 8, 8, 4, og det er sket i 1971. 69, 6, 9, 9, nej, det passer ikke. 69, 3, 9, 9 er det, oh my god. 69, 3, 9, 9, ikke 6, 9, 9, hvad tænker jeg på? 69, 3, 9, 9.
Ej, det er dumt. Det slog mig helt ud. Ej, hvor træls. Hvad kom? Kom nu. Opvæsen igen. 69-399. Jeg skal lige teste, at min mikrofon stager til munden, mens jeg taler. Det er den måske. Ja, det er den. Niogtres, 399, 37, 5, random 10. Nu kommer de dårlige historier. Og de dårlige historier, de starter med, at 58, 20, 97, 4, 9, 4, 4. Nu er det i stedet for 59, 23, 07. Er du en 7? Ja, det var jeg i 81, 64. Okay. Kommer no way at 628. Er det så 620 nummeren? No way at 628. Jeg prøver 620. Ja, 620. Blaze it. 899. Og så kommer det samme, bare med, hvor det startede med 8, 6, 2, 8. 8, 6, 2, 8. Et random 34, er det nu? Nej, det er det ikke. Jo. Martin, 0, 0, 8, 9, 9. 6, 2, 8, det her var der kom et 0. 6, 2, 8, 0. Fem, 0, 6, 2, 8. Mm. 8, 9, 9. 8, 6, 2, 8. Hvad kommer der der? Det er, det er den der, hvor det er præcis det samme. 6, 2, 8. Og så kom 9, 9. Og så kom det 8. 6, 2, 8. Åh, hvor er det pisse træls, jeg er nødt til at kigge. Jo, jeg kigger. 06. Det er det random 34. Det var, fordi jeg ikke skrev 0 før. Det er real. Og så 825. Tjek, det random 34 kommer igen. 2 gange 1 er 7. Det er liv. Min søster er for 06. 7, 9. Bang. 100. Nice. Vi prøver igen. Så, se der, jeg kan jo godt. Jeg kan jo godt. 3,14159. 3,14159. 2, 6, 5, 3, 5, 8, 9, 7, 9. 3, 2, 3, 800. 46, 2, 6, 4, 3, 3, 8, 3, 27, 9, 50, 2, 8, 8, 4, i 19, 71, 69, 3, 9, 9, det var her, vi gik fejl før, 69, 3, 9, 9, 37, 5, et random 10. De dårlige historier begynder med, at 58, 20, 2, 97, 4, 9, 4, 4. Nu er det i stedet for, at 59, 23, i 0, 7, og 20, i 81, 64. Mm-hmm. I 64. Så kommer no way at 6, 2, 8. 0. 6. Oh my god, kom nu, Martin. 0, 6. Jeg skal lige den her op, jeg er nødt til at se det. 0. 0, 6, 2, 8. Tænk dig om. Man kan vel også se det hele bredt, kan man ikke? Er den bred? Den er ikke, I kan se det på hele, eller hvad? Nej, det kan I ikke.
Kan lige gøre lidt mindre. Så. Nu kan I se det. Nu kan I i hvert fald se det. Hvorfor er den også sort herovre i den ene side? Det kan jeg da lige lave om på. Det er bare træls. Fordi jeg ikke har styr på det OBS. Nå, skider med det. Vi er snart færdige. Nå, kom nu. 4-9. Hvor er kommet fra? 4-4-9. 2-8. 6-4-8. 0. No way at 6-2-8. Oh my god, hvad er det? No way at 6-2-8. 620. Raise it. 8-9-9. Og så det 8, 6, 2, 8, 0, et random 34, 825, 34 genopstår, 2 gange 1, 1, 7, det er liv, søster for 0, 6, 7, 9. Guys, we made it. Vi gør det lige en gang til, hvor vi speeder igennem. En gang speed, kom så. 3,14. 1, 4, 1, 5, 9, 2, 6, 5, 3, 5, 8, 9, 7, 9, 3, 2, 3, 846. Kan I huske det? Hvis I så med i starten, så kan I huske det. 846. Vil du spørge? Skriv det i kommentaren. Vil du spørge om noget, så skriv i kommentaren. 846. Og vi skulle speed. 3, 2, 3. 846. 2, 6, 4, 3, 3, 8, 3. 3, 3, 8, 3. Ej, jeg mister fokus nu. 2, 6, 4, 3, 3, 8, 3. 27, 9. Var det 50 nu? Ja, det var det. 50. 50, 2, 8. 8 bliver til 4. 1971. 69, 3, 9, 9. 5, nej! Ikke 35, 37. Oh my god, dum. 37 i 5. Et random 10. Fordi dårlig historie begynder med, at 58, 20. 97. De 58, 20, de stjælte 97. 4, 9, 4, 4. Så kom 59, 23, 0, 7 i 81, 16. Og så begynder de at, no way. Nej, det gør de ikke. Det er ikke 0. Ej, Martin, hvis det er for os. Jo. Hmm. 0, 7 i 17. I en. Nå, det virker færdigt. I 81, der skal stå 64. Nå, så begynder det at 0. No, no way at 6, 2, 8. 620, så det var en taste, det var 40. 620, 8, 9, 9. Så kommer 8, 6, 2, 8. Et random 0. Der er ikke flere huskeregler nu. Det var et random 0. Hvad fanden kom så? Var det 34? Et random 0. 34? Ja. 825. 34 genopstår. 2 gange. 1, 7. 0, 6 er min søster fra. 7, 9. Bang, vi er der. Guys, hvis vi hopper tilbage til
Jeg går lige tilbage her, og vi slukker lige der, og vi slukker for den der. Og vi tænder for den der. Nu ser det lidt mærkeligt ud. Det gør det. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg er egentlig også ligeglad. Hvorfor ser det sådan her ud? Nej, nå, det er fordi, jeg har den mere til at køre. Sådan her. Sådan her. Bang. Eller hvad? Åh. Ej, jeg tyder med, at jeg lige har filmet. Hej, fordi... Jeg tror simpelthen lige, den har filmet noget helt, helt forkert. Ej, nu bliver jeg bange. Hvad er det her? Det er jo her, den filmer. Ej. Ej, jeg bliver bange nu, for jeg har filmet noget helt, helt forkert hele tiden. Gud, jeg er bange. Jeg håber virkelig, at jeg har filmet det rigtige. Tak fordi I så med, hvis I nåede hertil. Jeg er nødt til de her test. Jeg går helt i panik, hvis jeg har filmet noget forkert lige nu. Så ja. Tak fordi I så med. Jeg kunne det. Vi laver lige en update. Der kommer en update. Det bliver ikke slutningen på videoen der. Tak fordi I så med. Det var ret vildt. 2 timer, 10 minutter. Klokken er 1:30. Stop. Okay. Jeg havde ikke lavet nogen fejl. Thank you, Lord. Vi prøver lige at tage den sidste test her, når jeg spænder på, om jeg kan, for nu har jeg lige været heller nervous for et sekund siden. Nu burde I kunne se skærmen nede i hjørnet og mig oppe i toppen. Så vi prøver igen. Hvis jeg kan den nu, så vil jeg ved, altså så kan jeg den. Altså, så har jeg den. Så har jeg den sgu. Så vi prøver lige en sidste gang, så kan jeg gå i seng klokken 1:30. Rasken er lidt, jeg havde regnet med i morgen tidlig. 3,14159, så kan jeg se ikke snyder. 3,14159, 265, 35, 8979, 3-3, 846, 264, 3383, 27, 9. 50, 2, 8, 8, 4, i 1971, 69, 3, 9, 9, 37, 5, 10. Så kommer de dårlige historier. Og det var nemlig, at 58, 20, stjal 97 af 4, 9, 4, 4. Så kom 59, 23, i 81, 64. Så kommer 0 way at 6, 2, 8. 620, blaze it, 8, 9, 9. Så kommer 8, 6, 2, 8. Et random, nej, ikke et random 34. Hvad er noget forkert? 6, 9, 9, 8. 6, 2, 8. Ah, nullet kom her selvfølgelig. 6. Nå. Nullet kom der. Bang. Ah, nu kan jeg teste helt forkert. 34, mener jeg. Og så kom... Så kom det random 34. Så kom 825. 34 gentager sig. 2 gange... 117, det skulle ikke være liv. Min søster for 06, 7, 9, 13. Bang. Jeg kunne godt lære de sidste 50 år. Det kunne jeg godt. Gider jeg? Nej. Nå. Der fik jeg altså lige beviset for, at jeg godt kunne. Eller jeg kunne næsten. Vi tager lige den hele test i morgen, for jeg kan se, videoen fylder ikke så meget, så jeg kan godt lave lidt redigering. Så vi står lige over til Martin i bedre kvalitet. Det skal jeg nu. Puha, sikkert omgang var, hvis du har set igennem. Vi tager lige en hurtig afslutning her. Det er dagen efter,
morgen efter. Jeg tænker lige, I skal lige se, at jeg faktisk kunne det. Jeg har min noteark her fra i går. Så nu tager vi lige rækkefølgen for at se, at jeg stadig kan. Jeg fandt lige en nummerregner, så jeg kan huske, hvor langt, så jeg kan notere, hvor langt jeg er kommet. Så jeg ved, altså, hvor mange jeg mangler, og hvor mange har det 100 cifre. Så nu prøver vi det lige. Vi har 3,14, 1, 5, 9, 2, 6, 5, 3, 5. 2, 6, 5, 3, 5. 8, 9, 7, 9. 3, 2, 3, 846. 2, 6, 4. 3, 3, 8, 3. 2, 7, 9. Check. Så kommer 50. 2, 8, 8, 4. 19, 71. 69. 3, 9, 9. 69, 3, 9, 9, 399, 69, 399, 37, i femte, 37, 5, 10. Så kommer 58, 20, 97, og det der 4, 9, 4, 4. Så kommer 59, 23, 59, 23, 07, 81, 64. Så kommer 0, no way, 0, 6, 2, 8, 0, 6, 2, 8, 0, 6, 2, 8, 620, 8, 9, 9. Så kommer 8, 6, 2, 8. 8, 6, 2, 8. Et random 0. Random 34, 8, 2, 5, 825. 34 kommer igen. Vi mangler så 8 tal. 34 kommer igen. 2, 1, 1, 7. 2, 1, 1, 7. Og de sidste er 0, 6. Fordi min søster er født 0, 6. Og så de sidste to tal er 7, 9. Og så kom faktisk, tror det var 8, 2, 14 kom det sidste, så jeg kan faktisk 104 cifre. Lige der så I det live. Ikke live, men lige så I det der. Jeg er super glad for, at I gjorde det her. Jeg vidste ikke, det tog så kort tid. Vi kan altså 100 cifre af pi nu. Jeg håber, I vil følge med på rejsen videre for 100 subs. Jeg regner med, at vi rammer 100.000 på et tidspunkt. I hvert fald, tak fordi I så med. Nok ikke det hele, men en like, subscribe gerne. Men som altid, love you guys. Vi ses næste video. Peace out.